Ja, det er godt sparket ind af Patrick Olsen. Så er Patrick og Patrick på måltavlen igen, som de var imod Sønderjyske. Der bliver kastet ind i fødderne på Albert Grønbæk, der ligger den til siden til Patrick Olsen. Til Kasper Høje, det er 35 meter ud, og det er godt spark, og det er en helt vild spark, men vi kigger også ned på Olsen og tænker. Dem, der tager chancen på dem her, og så i øvrigt, den knækker formidabelt. Mikanovic vipper den ind. Det er en rigtig god fremlægning faktisk. Så kommer Andersen til afslutning. Han er i strålende form, Jakob Andersen. AGF chokstarter i parken. Spillet knap 2 minutter. Det her, det var lige det, som AGF har brug for, for at vise, at vi kan altså godt komme til parken og spille en rolle. Og allerede nu har de spillet det første S. Det er smart. Det er rigtig smart af Alexander Juhl, det der. Og her ligger Kasper Slot. Det er en god distance for Slot, der scorer. Fremragende mål af Kasper Slot nok en gang. Lad os se den herovre. Det er et indkast, som stille og roligt fører til denne her tunnel. Så kommer Alexander Juhl ind og spiller den skrot tilbage. Fremragende. Det bliver Kasper Høje, der sparker. Det ligger også fremragende, og så er der scoret til mål. 4-2 til AGF, og det er Patrick Mortensen, der brager den ind. Ikke offside. Det er godt spillet. Ikke offside på Thorstensen. Han er hurtigere end Bengtsson. Skal vi have en afslutning inden for rammen? Det skal vi. Hvad du ser her er Jon Dagur Thorstensen. Han har fået gode detaljer i dag, ikke? De tre mål. Ja, vi har set det her aflæg nogle gange, hvor de kommer ned i den her kanal. Patrick Mortensen. Og kølig er han. Løber til bolden her. Og han er meget kølig! Han er meget kølig! Nej, hvor er det køligt, det der! David Nielsen er iskold. 1-1. Peter straffesparket. Havn ud til Kim Aabæk. Løfter den. Og Saxe sparker! Oi, er det flot! Det er et fantastisk mål! Og han har altså lavet sig lidt før mod FC København. Det var for FC Nordsjælland. Det er jo mærkværdigt, at det sker igen på den her måde. Det er jo ikke så længe siden, at vi så tilsvarende akrobatik. Den mand skal da have job i et cirkus. Jeg ser den der, fordi det er måske årets mål i dansk fodbold, det her. Det er bestemt ikke utænkeligt. Det er flot udstået, det der af Morten Rasmussen. Kommer flot til værs. Tobias eller Linderoth, som står. Se lige, hvor højt han er op. Og helt op i krogen. Der kan jeg sidde ned og komme det op i flere år.